Yes, jeg tror vi starter klokken er 8:30. Jeg håber mikrofonen virker, som den skal. Rigtig hjertelig velkommen og godmorgen til vores næste møde i Børsens Executive Club. Jeg hedder Niels Lunde, og jeg skal også byde velkommen til vores venner i Silkeborg, som kigger med. Vores mødekoncept er jo, som I kender det, mange af jer har været her mange gange. Først vil vores gæst holde et oplæg, så har jeg nogle spørgsmål med hjemmefra, og så er der spørgsmål fra salen, som I er meget velkommen til at stille, så jeg håber, at I vil være med til at stille spørgsmål. Og så vil jeg gerne byde velkommen til dig, Søren. Søren Skov. Søren, kort om Søren. Alle kender jo Søren selvfølgelig, men alligevel nogle få ord. Søren er født i 1964. Du startede som shippingelev i Mærsk i 1983. Jeg går ud fra der, hvor vi andre har et hjerte, der sidder sådan en syvtakket hvid stjerne. Du har været udstationeret i New York og Beijing. Du har også undervejs været administrerende direktør i Mærsk Tankers. Så blev du administrerende direktør for Mærsk Line i 2012. Og siden 2016 har du været administrerende direktør for det samlede set, hedder A.P. Møller Mærsk. Og du står i spidsen for, kan man roligt sige, en historisk stor omstilling af landets største virksomhed. Så det vil du tale lidt om, Søren. Og vi er rigtig glade for, at du i din travle hverdag fik tid til at komme. Så hjertelig velkommen. Ja, tak for invitationen. Og jeg har ganske få slides med. Og så håber jeg, at vi får en dialog der bagefter, og der kommer en masse spørgsmål, som jeg kan svare på forhåbentlig. Som Niels ganske kort startede med at sige, så er vi i en meget stor omstillingsfase i A.P. Møller Mærsk i øjeblikket. Vi er på vej væk fra at være det, vi har været i næsten hele vores historie, et konglomerat, der er forretninger i mange forskellige industrier, til at være et selskab, der er fuldstændig fokuseret på én industri, den globale logistikindustri. Det er en rejse, vi begyndte i 2016, efter vi havde været gennem næsten 10 år med stagnation og faktisk også tilbagegang. En del af tilbagegangen skyldes de industrier, vi var i, var meget udfordrede markeder, at de markeder, vi er i, og en del af tilbagegangen skyldes, at vi solgte nogle forretninger. Men hvis vi ser på, hvordan det gik med omsætningen i A.P. Møller Mærsk-koncernen, som var sådan et bredt mål for hvordan det går i en virksomhed, jamen så gik den fra et niveau omkring over 60 milliarder dollar om året i 2008 til i 2016 35 milliarder dollar. Og det er klart, på et tidspunkt, så begynder vi jo at sige til os selv, at det her det er ikke nogen god udvikling, og den kan ikke fortsætte på den her måde. Og i 2016 vælger bestyrelsen at sige, at vi skal have en ny retning og sætter gang i et strategisk projekt, som så ender med, hvad vi melder ud i efteråret 2016, at vi vil skille os af med vores energirelaterede forretninger, og vi vil fokusere fuldt og helt på container shipping, container havne og container logistik. Og det gør vi, fordi vi tror på, at den industri, det er for det første der, hvor vi har vores største kernekompetencer og vores styrker. Det er også en industri, som fortsat vil være i vækst. Måske ikke den vækst, som vi så for 10 år siden og 20 år siden, hvor den måske var tæt på 10% om året, men en vækst, som er mere i nærheden af, hvad den globale økonomiske vækst er, og 3-4-5%, og det er jo så faktisk også et ganske udmærket vækst. Og så mener vi, at den strategi, vi kom frem med, den bygger på en hel masse kundebehov, hvor vi kan gøre tingene bedre, og derfor tror vi, at vi har en chance. Så vi laver en ny strategi, og den er vi gået i gang med at eksekvere på. Den strategi bygger basalt set på, at vi vil blive det, vi kalder the global integrator of container logistics. Simplifying and connecting our customer supply chain. Og hvad betyder det så? Det betyder, at vi vil leve op til det formål, vi har, nemlig at facilitere global handel, altså gøre den mulig, gøre det nemmere, gøre det billigere. Det betyder, at de af vores kunder, som afskiber, som er eksportører, de kan sælge deres varer i et hvert marked rundt omkring i verden, som er relevant for dem. Det betyder, at de af vores kunder, der er importører, de kan source, de kan indkøbe fra de leverandører rundt om i hele verden, som er mest konkurrencedygtige, lige nøjagtigt for dem. Det betyder, at de kunder, som er speditører eller logistikselskaber, jamen de har adgang til et super konkurrencedygtigt globalt netværk.
Og for os, så er der en række underelementer. Vi sagde tilbage i 2016, da vi gik startede på den her rejse, at det vil tage 3 til 5 år. Og det kommer det helt sikkert også til at tage. Vi er nu næsten, eller vi er cirka 2 år inde i den rejse, og vi begynder at få momentum. Jeg vil gerne prøve at forklare dimensionerne her, fordi det er en transformation med mange forskellige dimensioner. For det første, så har vi den kerne af kerneforretning, altså vores containertransport. Transport af container til havs, fra havn til havn. Der er vi i gang med en stor digitaliseringsproces. Vi har tilkøbt et tysk rederi, og de to ting til sammen gør, at vi mener, at vi har en virkelig stærk platform. Vi har næsten 20% global markedsandel. Industrien er konsolideret meget i løbet af de sidste 5 år, i lyset af de meget svære betingelser, der har været i markederne. Og det er med til nu at give os en lidt mere stabil udvikling, og en udvikling, vi også forventer, der kan fortsætte i de kommende år. Hele den del af forretningen bliver digitaliseret. Så har vi et element, som handler om logistik. Vi har været rigtig, rigtig stærke på søtransport fra havn til havn, og knap så stærke på indland og på hele logistikdelen, alt det, der foregår til lands. Men der, hvor vi gerne vil hen, det er jo, at vores kunder, de skal kunne købe både alle de produkter, der er relevante for deres globale supply chain, men også det, vi kalder end-to-end solutions, altså at vi kan varetage transporten hele vejen fra deres dør til den dør, hvor det nu skal hen. Jeg har tit brugt det billede, at når jeg skal beskrive den fremtidige virksomhed, at vi skal være ligesom UPS og FedEx. Og hvad betyder det? Det betyder, at når du afsender en pakke med FedEx fra dit kontor i København til dit kontor i New York, jamen så kommer de og henter den ned i dit postrum, og de bringer den hele vejen til New York og afleverer den i postrummet derovre. Indtil nu har det faktisk ikke været muligt at afskibe en container hele vejen fra den ene ende af verden til den anden ved bare at ringe til Maersk Line. Der skal også nogen, der skal tolddeklarere, der er nogen, der skal arrangere noget lokal transport, der er nogen, der skal forsikre, der er nogen, der skal finansiere osv. osv. Så det er en lang række af produkter, som vores kunder har købt fra forskellige aktører. Vi vil gerne gøre det muligt at købe dem alle sammen for os. For at vi kan gøre det, så skal vi have bygget op på logistiksiden. Mindre end 20% af vores kunder køber faktisk logistikydelser fra, samtidig med, at de køber en transport fra havn til havn. Det er et kæmpe potentiale for os. Alle vores kunder har 100% brug for de her logistikydelser. Så der skal vi bygge capability op, både organisk og inorganisk. Så har vi en terminaldivision, som er en integreret del af vores netværk, men som også er en god forretning i sig selv. Den har vi investeret rigtig, rigtig mange penge i gennem de senere år. Vi har fordoblet den investerede kapital over de sidste 10 år. Indtjeningen har ikke fulgt med. Omsætningsvæksten har ikke fulgt med. Og det gør, at vi tager en periode nu, hvor vi fokuserer på ikke at lave nye terminaler, plante nye flag rundt omkring i verden, men faktisk blive bedre til at drive terminaler. Det tror vi, der er stort potentiale i, at vi kan få indtjeningen op. Vi har også brug for at få vores investeringstempo ned, så de to ting, de passer rigtig godt sammen. Det er det forretningsmæssige. For at understøtte den transformation, vi er i gang i, så er der 2 andre ting, der er utrolig vigtige. Den ene, det er, at vi er nødt til at blive væsentligt bedre på IT-siden. A.P. Møller Mærsk er i dag et af Danmarks største IT-selskaber. Det er der ikke mange, der ved, men vi omsætter for $1 milliard i vores IT. Forstået på den måde, at det er, hvad vi bruger. Lidt over $1 milliard bruger vi på IT om året. Vi har 6.000 mennesker ansat, enten direkte eller indirekte, i vores IT-organisation. Vi bruger for mange penge i IT på at drive den IT-platform, vi har, og for få penge på at nyudvikle og bygge nye IT-produkter, de digitale produkter. Det vil vi gerne lave om på, og derfor er vi et pænt stykke, i hvert fald mindst en tredjedel ned ad vejen her, og fuldstændig transformere vores tilgang til IT. Vi har helt nyt IT-ledelsesteam, vi har ekspanderet kraftigt inden for de digitale i de sidste 2-3 år. Vi har nu et stort digitalt center i Bangalore med over 200 medarbejdere osv. Og den sidste del af transformationen handler om det, vi kalder vores operating model, men det er den organisatoriske struktur og den måde, vi driver selskabet på.
Vi er gang med en rejse fra at være et konglomerat til at være et selskab, der er fuldt fokuseret på én industri. Og hvad betyder det? Jamen, for 2 år siden, der havde vi en struktur, hvor vi havde 8 forskellige divisioner. De 8 divisioner, hvor en af dem var Maersk Line, som hvor jeg var direktør, drev virksomhed relativt uafhængigt af de andre divisioner i A.P. Møller Mærsk, og de havde den fulde suite af funktioner inde i divisionen. Så jeg, som administrerende direktør i Maersk Line, jamen, så havde jeg min eget HR-team, jeg havde mit eget finansteam, jeg havde mit eget marketing-team, legale team, osv. osv. Og så havde vi et stort corporate lag på toppen af det. Det er så, man driver et konglomerat. I dag, jamen, så er vi én virksomhed, så nu har vi kun én global legal funktion, vi har kun én global finansfunktion, vi har kun én global HR-funktion, osv. Så hele organisationsstrukturen er lavet om. Vi er også i gang med at slå divisionerne sammen. Altså, vi drev jo Damco separat, og Maersk Line separat, og APMT separat, og en række produkter, som vi drev fuldstændig separat. Vores organisation, der går fremad, er en, der har 2 andre dimensioner. Den har en produkt, en global produktorganisation. Så vi har et globalt produktleder for Ocean og for Inland og for varehuse og supply chain management. Og så har vi en geografisk dimension. Så vi deler verden op i regioner og landegrupper. Så hele organisationsstrukturen er i færd med at blive lavet om. Og endelig i vores operating system, så er der et kæmpestort element af det, man kalder BI, altså vores de informationer, vi har fra driften, som virkelig også bliver lavet om, således at vi har de rigtige data, når vi skal tage beslutninger, og vi har de samme data. Jeg tror, at rigtig mange har prøvet, og det har vi sammen også prøvet, at have mange møder i vores virksomhed, hvor vi skal diskutere et problem, men vi starter med at bruge altid på at diskutere, hvem har de rigtige tal. Og der, hvor vi vil hen, og der, hvor jeg er næsten hen nu, det er, at vi har kun et sæt tal, og de kommer fra finans. Og vi starter ikke med at diskutere, om vi har de rigtige tal. Vi starter med at diskutere, hvad vi gør ved problemerne. Så det er i store træk den virksomhed, vi er på vej til at bygge. Hvordan ser det en lille smule ud i tal? Altså i 2015 så vores omsætning sådan her ud. Vi er omsat for 75% over i transport og logistik, og vi havde ca. 25% af vores omsætning i de energi- og energirelaterede virksomheder. En tredjedel af den investerede kapital var der, og 2/3 over i transport og logistik. Og vi drev selskabet, som jeg lige sagde, som et konglomerat, en virksomhed med selvkørende divisioner og et corporate element på toppen. Hvor er vi i dag? Jamen, vi er 2 år inde i vores transformation. Der er sket en hel del. Vi har frasolgt nogle virksomheder. Vi har frasolgt Mærsk Olie, vi har frasolgt Mærsk Tankers. Vi har gjort Mærsk Drilling klar til børsnotering i 2019. Vi har tilkøbt et stort tysk containerrederi. De transaktioner, vi allerede har lavet, tæller sammen til ca. 13 milliarder dollar i transaktioner. Når vi har børsnoteret Mærsk Drilling, jamen, så er det måske 18 milliarder dollar af transaktioner, vi har lavet i løbet af 2,5 år. Og det i sig selv kræver faktisk en hel del at lave alle de der store handler, og været noget, som vi har brugt en del tid på. Men vi har også arbejdet videre med den fortsættende forretning, om man så må sige. Vi har stor fremdrift nu, endelig på den digitale. Vi har fremdrift på ændring af organisationsstrukturen, vi har integreret Hamburg Süd og så videre. Så der har været virkelig rigtig, rigtig mange aktiviteter, og vi begynder at kunne se det billede af den virksomhed, som vi vil være, når vi kommer frem til 2020 eller der omkring. Så jeg tænker, at med det, så vil jeg ikke tale mere om strategi, men bare tale lidt mere om, hvad skal man sige, noget af det mere, de bløde ting og ledelsesopgaven i det her. Altså, vi er i gang med at bygge et helt nyt team, et helt nyt A.P. Møller Mærsk. Der er nogle funktioner og nogle capabilities, som vi ikke havde før, som vi nu begynder at fylde meget mere. Jeg nævnte kort IT. I dag så rapporterer vores IT-chef, som nu hedder Chief Technology Officer,
til mig direkte. Det er en funktion, som vi tidligere har begravet to eller tre lag nede i organisationen. Det siger noget om vigtigheden af IT. Vi har ansat en hel masse folk i det digitale del, for at vi kan bygge digitale løsninger til os selv og til vores kunder. Og hvis I havde fulgt med i, hvad der var sket på vores, for eksempel på vores hjemmeside, jamen så ville I virkelig kunne se, at der bare i løbet af de sidste to år, der er sket utrolig meget. Altså i dag er vores hjemmeside, maersk.com, det er vores transaktionsside. Næsten alle vores transaktioner kører via vores hjemmeside. Det er en website, der har mere end 20 milliarder dollar i omsætning. Det er selvfølgelig vigtigt, at det bliver drevet på den rigtige måde. Det betyder, at vi har skulle integrere en hel masse software engineers i vores organisation, som tænker på en anden måde, ser meget anderledes ud og arbejder på en anden måde. Og vi har skulle lære det. Vi har også skulle ændre vores den måde, vi tænker marketing på. Vi er en meget typisk business-to-business organisation. Vores markedsføring gennem mange, mange år har basalt set været, at vi har en global salgsstyrke på 3.000 mand. De tager ud og banker på døren ud hos kunderne. Det er sådan, vi skaffer forretning. Det er klart, når kunderne de transakter på vores hjemmeside, jamen, så skal vi til at lære nogle helt nye ting omkring markedsføring, digital markedsføring osv. Vi har som global organisation virkelig skulle også blive mere divers. Vi har arbejdet meget, meget, meget målrettet med diversity of thought. Hvordan kan vi tænke mere globalt? Hvordan kan vi sikre, at vi tager de rigtige beslutninger? Hvordan kan vi sikre, at vi tager dem hurtigere? Hvordan agerer man i en verden, som bliver mere og mere digital, når man roligt kan sige, at jeg er i hvert fald ikke nogen digital native. Jeg kan heller ikke se så mange herinde. Og ligesom lære det der med, at altså, hvordan skal man tænke på det her? Det betyder, at man skal have nogle nye kræfter ind i sit ledelsesteam, som måske har det mere ind på ryggraden, og finde ud af at kunne tale et sprog, som alle eller begge parter kan forstå. Vi, som del af den rejse, vi er på, og så er vi i gang med at lægge mere ansvar ud i markederne. Igennem de sidste 10 år, eller frem til 2016-2017, der var Mærsk gået igennem en fase, hvor vi centraliserede og centraliserede og centraliserede. Det var der mange gode grunde til. Der var mange ting, vi ikke havde styr på. Vi havde op frem til 2008 havde vi en meget decentral model, som løb af sporet, så vi centraliserede. Men vi er simpelthen, hvis vi skal gøre det, vi gerne vil for vores kunder, blive meget mere vokse den logistikdelen af forretningen mere end auction-delen, jamen så er vi nødt til at give markederne frihed til, at de kan gå ud og lave de løsninger for deres kunder og sælge de løsninger. Det er ikke noget, man kan sælge. Man kan ikke sælge en varehusløsning i Chittagong i Bangladesh fra København. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Der skal man have boots on the ground, som vi siger, og de skal have lov, og de skal være entreprenører. Og det er ligesom den rejse, vi også er på. Og jeg tror sådan set, det er det, jeg vil sige nu, og så vil jeg give dig, Niels, masser af tid til at stille spørgsmål. Yes. Tusind tak, Søren. Vil du ikke sidde op på stolen der, ja. Hvis du sidder derovre? Tusind tak, Søren. Jamen, jeg har taget nogle spørgsmål med. Og den rejse, som I er på, jeg tænkte, hvis jeg skulle prøve at strukturere det lidt, så prøve at kigge lidt på det, der er gået forud, og det, der sker nu, og så den fremtid, du kigger ind i. Og der er i hvert fald en ting, jeg gerne vil spørge dig om, med hensyn til forsiden, det er, at jeg har jo lært, at containerindustrien, det er sådan en cyklisk industri. Altså det har den været i, så længe nogen kan huske. Altså det her med, at når det går godt, så køber man skibe, og så får man for meget, og så presser det krig. Altså, så det hele historisk set har kørt op og ned. Og jeg tolker ligesom jeres projekt igennem mange år i virkeligheden på at prøve på en eller anden måde at skabe sådan en mere stabil forretning. Og det er ikke rigtig lykkedes. Kan du prøve at redegøre lidt for den der sammenhæng? Hvorfor er det, den er så cyklisk, og hvorfor er det, det er så svært at få noget stabilitet ind i det? Altså nu skal man jo starte med at sige trods alt, at A.P. Møller Mærsks massive vækstfase over de sidste 30 år, er jo drevet af containerfart. Altså i 1983, da jeg blev ansat, der tror jeg, vi omsatte for 2,5 milliarder dollar, eller sådan noget i den stil. Og så i 2008 omsatte vi for 60 milliarder dollar. En meget, meget stor del af den
vækst kom fra container, både direkte og indirekte fra container. Og det var containerfarten, som gjorde A.P. Møller Mærsk gik fra at være et stort skandinavisk selskab til at være et stort globalt selskab. Så helt tosset har det ikke været, men det er rigtigt, de sidste 10 år har det været meget cyklisk. Men har det ikke altid været det? Altså også i 100 år? Jo, men det gør jo ikke noget, at det er cyklisk, hvis bare den gennemsnitlige indtjening er god nok. Altså, så kan vi jo sagtens håndtere forskellige cykler. Og vi har jo altid haft en konservativ tilgang til kapitalstruktur og så videre, så derfor har vi jo kunne køre igennem de der cykler. Så lang tid det gennemsnitlige indtjening er fint, så gør det ikke noget, det er cyklisk. Men det problem, vi har haft i de sidste 10 år, har været, det har både været cyklisk, og indtjeningen har været lav, som gennemsnitsbetragtning. Og det er drevet af flere forskellige ting. Det er drevet af, at industrien har været ret fragmenteret, og produkterne er blevet commoditized, hvad hedder det på dansk, det kan jeg ikke engang finde ud af at sige. Og det har været svært for os at differentiere. Og så var det også drevet af, at op til finansielle krise, jamen der kom der simpelthen så mange penge udefra ind i industrien, som var med til at ødelægge industrien. I 2008, der var den kapacitet, der var under bygning, altså skibskapacitet, lige med 65% af den eksisterende kapacitet. 65%. Selv i det mest sindssygt optimistiske vækstscenarie, så gav det ikke nogen mening. Det var drevet af en masse tyske penge og så videre, som kom ind gennem de her KG-systemer. I dag er det tilsvarende tal 12,5. Og det er sådan noget, der giver meget mere mening, når man tænker på den vækst, vi har. Så både det der med, at produkterne blev kommuniceret, at der kom alt for mange penge ind i industrien, var med til at drive et 10 år af cyklisk performance, som på et ganske lavt niveau. Men I har i hvert fald talt om det meget, altså det med, I ønskede at prøve at skabe en mere sådan stabil. Ja. Og det gætter jeg på, det er sikkert stadigvæk ambitionen. Men det er åbenbart svært stadigvæk. Ja, jeg tror, den væsentligste måde at skabe en mere stabil industri, det er at fortsætte den konsolidering, der allerede er i gang. Der er jo sket rigtig, rigtig meget. Da jeg blev direktør i Maersk Line i 2012, der var der 20 rederier, man sådan talte om, som var globalt eller semi-globale opererende. Og i dag så er der 11, og ud af de 11, der er der 4 af dem, som er meget, meget, meget små, og som ikke rigtig har nogen økonomisk model, der virker. Så jeg tænker, at industrien har konsolideret meget, og den formentlig vil fortsætte med at konsolidere, også i de kommende år, og det vil være med til at skabe mere stabilitet. Så redegjorde du også for, at altså i de seneste 5-10 år, der er væksten i omsætningen faktisk faldet. Eller der, i hvert fald ikke, den er i hvert fald ikke vokset, og det er selvfølgelig på et tidspunkt, så begynder det at blive et problem. Når du sådan kigger tilbage, hvad kunne I have gjort anderledes i det forløb? Altså, når man ser tilbage, så ser det ikke særlig tilfredsstillende ud. Men hvad kunne man have? Er der en fejl et sted, eller hvad har man lært af det? Jamen, altså, jeg tror jo i hvert fald som virksomhedsleder, så skal man jo passe på med at blive fanget i en situation, hvor at der, hvor man driver forretning, der er der ikke noget vækst og et meget stort prispres. Og det var lidt den situation, som vi landede i efter den finansielle krise. Jeg tror også, at vi må erkende, at vi skulle nok have været i gang med transformation tidligere. Vi spillede på for mange heste, om du vil. Altså konglomeratet. Ja. Altså, vi spillede på for mange heste, og det, når man spiller på mange heste, og det alle sammen var i meget kapitalkrævende industrier, så bliver det svært, hvis der kommer meget modvind på cykelstierne, og det gjorde der. Så jeg tror, det vigtigste for os, det ville nok være, hvis vi havde været i gang lidt tidligere med at... Men det er jo super nemt at sige i bagklundskabens klare lys. Du taler med en journalist, og jeg lever af at være bagklog. Ja. Men det er også fordi, det er jo for at lære af det. Det er jo ikke for at kritisere nogen, men det er simpelthen for at lære af det. Det vil sige, hvis man skulle have gjort noget anderledes, så det opbrud, I lavede i jeres konglomerat, det kunne I have gjort noget før. Altså, det havde været en mulighed. Jeg tror, vi havde været længere frem, hvis vi var tidligere begyndt at satse mere på en industri, end hvad vi har gjort, frem for at spille på alle heste. Og logikken er stadigvæk, man er nødt til at vokse. Altså, men... Jeg tror ikke på, at en virksomhed kan have en lang
og gloværdig fremtid, hvis ikke man har et eller andet form for vækstperspektiv. Hvis ikke du vokser, så dør du. Hvornår gik det sådan op for jer, at det her, det var ikke holdbart? Ja, altså, det har jo været i hvert fald i 2015, deromkring, og det leder sig til nogle ændringer i 2016. Ja, for jeg er bare lidt nysgerrig, det er jo sikkert ikke noget, der kommer sådan, aha, det er jo sådan en modningsdiskussion. Nej, altså, det er jo nemt nok, når man kigger på tallene i dag, og se, at det kunne man godt have set før, men når du samtidig, hvis du lever i en cyklisk branche, så kan du også nemt forklare en nedgang med cyklikalitet. Underforstået, at det vender på et tidspunkt. Ja, underforstået, at det vender igen. Altså, men når man viser tallene, som jeg viste dem der, så kan man godt se, at der er en meget klar trend nedadgående, og det ikke er en cyklisk trend. Men det er jo ikke så nemt at se, når man sidder midt i det. Til sidst, bare lige for at gøre det her med fortiden færdig. Jeg er jo blevet så gammel nu, jeg kan huske, at faktisk for 10 år siden, der talte de også om, at det her med, at det skulle være meget nemt som kunde at booke en container, det skulle være lige så nemt som at købe en bog på Amazon. Det var faktisk Ivan Colling brugte det udtryk for 10 år siden. Og nu taler jeg om, at industrien er stadigvæk meget bureaukratisk, meget sådan papirtung. Hvorfor er det 10 år efter stadigvæk sådan en gammeldags analog branche? Ej, jeg vil sige, nu med vores eget, der hvor vi er i dag, så er vores kunder jo blevet konverteret til det digitale, og vi får 99% af alle vores bookinger digitalt. Vi får mere end 90% af alle prisforespørgelser er nu kunder, der self-server på vores online-platform. Næsten 100% af alle dokumenter, der er fundet selv. Men så i hvert fald industrien. Jeg kan huske, i Mærsk Post har I en artikel for noget halvt år siden, hvor I selv havde lavet et test med nogen, der skulle sende advokater fra Afrika til Rotterdam, eller hvor mange papirdokumenter, der var involveret i det. Det var helt vildt mange. Så industrien er stadigvæk sådan ret bureaukratisk. Jo, men altså, vi skal jo tænke på, at vi opererer i Mærsk tilfælde i 120 lande. Så 120 lande, de har hver deres toldmyndigheder, som har deres egne papirgange, og det er jo ikke os, der sådan bare direkte kan digitalisere, hvad der foregår der. Der er rigtig mange steder i verden, hvor den, der har stemplet, har en indtjeningsmulighed. Så det er ikke noget, man sådan bare lige uden videre kan lave om på, fordi vi nu laver en eller anden digital løsning. Så tror jeg også bare, at en anden faktor her har været, at det er først nu, teknologien rigtig er moden. Altså når vi taler om sådan noget som konsumenter, altså bill of lading, så er det jo et rigtigt officielt dokument, som kan handles og som bliver brugt til når man har rambursus og så videre. Vi har ikke tidligere haft en teknologi, hvor vi ligesom kunne sikre, at når vi digitaliserer det, så ligger der ikke nogen kopier andre steder, eller der kan ikke genereres nye kopier af det og så videre. Det er det, man kan med blockchain. Og jeg tror, det er derfor, at vi først nu begynder at komme dertil. Altså, det er ikke så nemt rent digitalt at lave den situation, at jeg tager 100 kroner ud af min lomme, og jeg giver dem til dig, og så ved alle, der sidder i salen, jeg har ikke de 100 kroner mere, nu har du dem. Hvis du skal gøre det digitalt, hvordan ved du så ikke, at jeg ikke har en kopi af de 100 kroner? Så der er helt klart et modenhedsspørgsmål med teknologi også, som har spillet ind. Okay. Så omkring nutiden, Søren. Jeg kunne godt den proces, I var igennem. Altså, I offentliggør i 2016, i hvert fald den strategiske retning, jeg kan huske pressemødet der. Den proces, der fører frem til det, kunne jeg godt tænke mig at være lidt nysgerrig på. Altså, når en stor virksomhed siger, at jeres laver strategisk arbejde, hvordan foregår det sådan noget? Sætter man sig ud i et sommerhus med noget alt muligt, og isolerer sig til at snakke lidt, eller er det sådan mere struktureret, at man har nogle McKinsey-konsulenter inden, eller hvordan foregår sådan en proces? Altså, man kan jo sagtens have konsulentbistand, men det er nu ikke det, der har drevet tingene hos os. Altså, vi har brugt rigtig, rigtig meget tid til at diskutere, hvad er problemet. Jeg tror faktisk, når man laver strategi, så skal man bruge i hvert fald halvdelen af tiden på bare at diskutere, hvad er problemet. Hvad er det egentlig, vi prøver på at løse her? Er det et indtjeningsproblem? Er det et vækstproblem? Er det noget med vores kapitalstruktur? Fordi før man er enig om det, så bliver man i hvert fald ikke enig om nogle løsninger. Vi gik gennem den fase og ligesom kom frem til, at vi har først og fremmest et vækstproblem, vi har også et indtjeningsproblem. Og da vi kom til den anerkendelse, så var det faktisk nogenlunde nemt for os at beslutte, hvad vi ville gøre, altså hvad vi skulle gøre ved det.
man kan sige på sin sæt og vis, så er det lidt counterintuitivt, hvis man ligesom siger, at vi har vores omsætning er faldet fra 60 milliarder til 35, og nu vil vi skille nogle dele af virksomheden ud, så bliver vi endnu mindre for at blive en vækstvirksomhed. Men det, vi kigger selvfølgelig på, når vi har defineret problemet, så er vi nødt til at se, okay, hvilke options har vi? Vi kunne jo have valgt at sige, at vi satser på energisiden. Vi kunne have valgt at sige, at vi bliver ved med at gøre det, vi gør. Vi tror bare, det er et cyklisk problem, det her. Og på et eller andet tidspunkt, så retter fragtarterne sig, og så går det godt igen. Eller vi kunne vælge at gøre en variation, eller flere versioner af det, vi så satte ud for at gøre, at sige, at vi vil bygge en global logistikvirksomhed. Men det at blive enige om, hvad problemet er, er det en smertefuld proces i virkeligheden? Ja, finde ud af alvoren i det her? Det er det. Det er det. Hvis du for eksempel går tilbage til 2016, dem der arbejder i det corporate lag i A.P. Møller - Mærsk, altså oven på divisionerne, de synes sådan set, at konglomeratmodellen var en rigtig god model. Fordi at det var jo rimelig åbenbart, at hvis vi gik den anden vej, så ville der ikke være noget corporate setup. Så det kan være særdeles smertefuldt at blive enige om, hvad problemet er. Men stadig, hvordan, altså, sidder man under sådan struktureret forhold og diskuterer det her sådan på et analytisk grundlag? Eller er det sådan en lidt mere kreativ proces, hvor man er lidt, kommer med nogle lidt fjollede idéer nogle gange? Eller? Altså, vi det er jo, altså, det er jo en kæmpe, kæmpe stor virksomhed, så vi har jo været nødt til at... Og vi havde nogle forskellige problemstillinger, som vi havde nogle arbejdsgrupper til at arbejde på i en struktureret proces, og så fik vi de svar, og så kunne vi ligesom bygge på dem og beslutte os for, hvordan vi kom videre derfra. Så det var en relativt struktureret proces, hvor direktionen er dybt involveret i de der arbejdsgrupper, og hvor jeg som administrerende direktør ligesom er orkesterleder og også en af dem, der bidrager med strategisk ting. Men det vil sige, i virkeligheden, altså, når man begynder at forstå problemet, så er vejen til løsningen relativt kort. Altså det er stadig et stort arbejde, men, ja. men det er ligesom... Det mener jeg. Altså, det synes jeg faktisk, det er, at hvis først man er enig om, hvad problemet er, så er der i virkeligheden ikke 10 forskellige løsninger. Så er der måske en, måske to, eller en variation af en. Jeg tror, Einstein har engang sagt, at hvis han havde 60 minutter til at løse et problem, så ville han bruge de første 50 minutter på at stille spørgsmålet. Ja, han var en klog mand. Ja. Hvordan var delingen mellem bestyrelsen og direktionen i sådan en proces? Hvor meget drevet af bestyrelsen? Altså det er jo, jeg tror i vores virksomheder, og sådan tror jeg også, det er i de fleste virksomheder, så er det jo ligesom ledelsen, der foreslår strategien, og bestyrelsen, der godkender den. Men det er jo klart, at i sådan en sådan kæmpestor omvæltning, så er det jo en iterativ proces. Man kan jo ikke som administrerende direktør gå ind i rummet, uden at bestyrelsen har hørt noget som helst, og sige, her er strategien, og så risikere, at de synes, det er en dårlig strategi. Så man er nødt til at have en dialog og have det samspil. Altså bestyrelsen har jo også nogle interesser. Det er jo ligesom dem, der har startet med at sætte mig i stolen. Så derfor er det jo vigtigt, at vi har en dialog om, hvad er det, vi gerne vil opnå, og vi har en fælles forståelse af, hvad problemet er. Men bestyrelsen mødes vel sådan officielt relativt få gange. Så det er vel måske mere uformelt, det her med bestyrelsen. Så er det formandskabet, man snakker med, eller... Ja, hvordan foregår det? Nej, altså vi havde en del bestyrelsesmøder der i efteråret 2016, vil jeg sige. Ja. Så vi havde mere end da, hvad der vi normalt ville have i kalenderen. Lad os bare sige det på den måde. Ja, og så du er lidt inde på, altså man kunne have gået andre veje, i hvert fald i princippet. Men det, for mig lyder det jo lidt logisk at sige, uanset hvad, så er vi jo født ud af Maersk Line. Altså Maersk Line er jo ligesom hvad skal vi sige, det er jo hjertet hele virksomheden, også historisk set. Var det ikke en bunden opgave, at det måtte bygge på det? Altså, der er jo massevis af eksempler på succesrige virksomheder, som faktisk har transformeret sig selv. Har brudt med det. Af flere omgange. Ja. Altså, her i Skandinavien har vi jo Nokia, som i dag er et selskab, som lever af at sælge udstyr i teleindustrien, ikke? Og for nogle år siden, der solgte de telefoner, og før det solgte de gummistøvler. Så der er eksempler på folk, som går fuldstændig andre veje for at transformere en virksomhed. I vores tilfælde var det rimelig oplagt at bygge på vores container-selskab. Vi havde jo på den ene side, der havde vi en energisektor, som var meget, hvad skal man sige, udsat for transformation, også i den forstand, at vi må forvente, at den organiske vækst i
for fossil fuels, den vil nok blive begrænset, og der var mange, der mente dengang og stadig, at vi er tæt på det år, hvor vi har peak demand, altså hvor olie efterspørgslen ikke stiger mere, og derefter vil den begynde at falde. Så hvis du har et meget langt sigte, så har det i hvert fald været et meget bevidst valg, hvis vi skulle have gået på energisiden. Hvorimod på containers og på transportsiden, på global logistiksiden, jamen der har vi en stor forventning om, at verden vil blive ved med at handle med hinanden, og der vil være en vækst. Så det var et naturligt valg for os. Ja, også selvom det er en hård industri. Ja. Nu er jeg nødt til at spørge dig. Har du engang sagt, at det er en lorteindustri? Eller er det bare mig, der... Det kan du godt lide at skrive i hvert fald. Ja, nu skriver jeg det ikke mere, hvis ikke det passer. Det lover jeg. Jamen, det kan jeg ikke huske, Niels. Nej, okay. Lidt mere omkring den strategi, du lige redegjorde for. Altså, en centralt element i det er jo det der end-to-end. Altså, at man ligesom... Nu er det ikke bare på vand, nu er det også på land, og man skal helt... Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt mere om, hvor langt ind i kundens supply chain skal man gå. Altså, er det helt ind i fabrikshallen? Altså, hvor starter og ender den der logistikforretning? Ej, jeg tror, vores hovedtanke er, at vi er fra fabrik til distributionscenter, eller til fulfillmentcenter. Ikke længere ud i enderne? Ikke længere ud i enderne. Altså, ikke ind i fabrikshallen? Nej, ikke ind i fabrikshallen. Det tænker jeg ikke. Altså, det kan meget vel være som en del af vores logistik, opbygning i logistik, at vi kan komme tættere på. Altså, det vi laver i supply chain management i dag, vi har en ret stor supply chain management forretning, som er baseret på, at vores kunder i Asien bruger vores varehus som deres opsamlingssteder for de tusindvis af leverandører, som de køber ind fra. Så er det os, der tjekker, at alt, hvad der står på ordersedlen, det er blevet leveret, og vi pakker det i de container, som det nu skal i, og giver data til vores kunder om, de gule t-shirts er i den container, de røde er i den, og så videre, så de kan planlægge deres supply chains. Og der laver vi også kvalitetskontrol, for eksempel, nogle steder. Altså, og sådan. Så det er lidt inde i fabrikken, men det er ikke en skarp grænse. Men jeg tror, vores hovedmål vil være at være fra lager til lager. Mm. Og så i 2016, der sætter I vel, hvad man godt kan sige, en strategisk retning. Og så er den blevet mere tydelig i de seneste år. Og der er jo nogen i hvert fald, der har udfordret engang, men på, at det var ikke sådan helt krystalklart, hvordan den egentlig skulle ende med at se ud, den forretning, I ved at bygge. Og nogle gange har I endda virket sådan lidt småirriteret over, at pressen blev ved, også, faktisk også investorerne jo på generalforsamlingen, blev ved med at stille spørgsmål. Har det overrasket dig lidt, hvor skeptiske omverdenen har været over for det her? Altså, jeg vil sige, at en af de ledelsesudfordringer, man har, når man skal transformere en virksomhed i så mange dimensioner, som vi taler om her, altså ned væk med konglomeratet, selv nogle kæmpestore virksomheder, integrere de eksisterende virksomheder, og så lige tilføje et nyt tysk rederi også nu man er i gang, det er jo, at det er svært at kommunikere, hvor langt er man kommet på den rejse. Og samtidig med, at alt det her foregår, så bliver vi målt hver eneste kvartal på vores regnskab og på vores aktiekurs, som intet har at gøre med transformationen, men som handler om, hvordan er udbud og efterspørgsel og priser lige nu. Så det er en svær kommunikationsopgave at forklare, hvor er vi henne på den rejse. Og endelig så er der den sidste dimension. Vi har også nogle konkurrenter derude. Og der er grænser for, hvor detaljeret jeg ønsker at være med vores strategi. Jeg synes nu ikke, den er svær at forstå, men det er der så andre, der gør. Det er så, hvad det er. Altså, for os er det jo vigtigt, at vi kommunikerer nok til, at vores investorer forstår, hvad det er, vi er gang i. Kommunikerer ikke så meget, så vores konkurrenter bare kopierer alt, hvad vi gør. Og endelig internt er i stand til at få vores 88.000 medarbejdere med på rejsen, om jeg så må sige, og gøre det klart for dem, hvad det er, de skal gøre. Nu er det ikke kun sådan nogle fjollerikker som mig, men det er jo også en ATP-investor på generalforsamlingen, der faktisk udfordrede jer lidt. Så det er jo, altså det virker jo nogle gange som om, I faktisk, jeg vil aldrig bruge ordet overbelastet, men altså, som du selv redegjorde for, I havde vildt meget på tallerkenen. Ja, det har jeg stadigvæk. Det har jeg stadigvæk. Men det kan måske godt nogle gange være lidt svært, det her med på det ene sigt kort sigt, som du redegør for, og på det andet sigt lang sigt. Altså, hvordan man som topleder kan orientere sig i det der og holde fokus alle steder. Det er vel ikke helt nemt? Jamen, jeg tror, alle der leder en virksomhed, har den opgave. De skal både levere nogle resultater i dag, og de skal også tænke på,
hvordan virksomheden skal se ud i morgen. Vi har faktisk en af vores kerneværdier, constant care. Den definerer vi så, taking care of today while preparing for tomorrow. Og det er en helt typisk ledelsesopgave. Og hvis man kun fokuserer på at levere resultater i dag, jamen så kan man finde ud af, at ens virksomhed er blevet disrupted i morgen. Hvis man kun tænker på, hvordan man kan hvordan man skaber en bedre virksomhed for fremtiden, så leverer man måske ikke resultater i dag og bliver fyret, inden man kommer til fremtiden. Så det er den der dimension om at kunne tænke både på kort sigt og på lang sigt. Den kurve, du viste der på den ene slide, der ser man sådan den der prikkede linje, der sådan peger opad. Ja. Og det ser jo smukt ud med den der peger opad. Men har du overhovedet et bud på, hvor den skal hen? Ja, altså, det har jeg helt klart. Vi har i hvert fald en ambition. Men den vil jeg vente med at dele til vi har en kapitalmarkedsdag. Men altså, vi skal jo selvfølgelig, det er jo helt tydeligt, at vi skal være, vi vil være et vækstselskab igen. Og vi har også sagt offentligt, at vi vil jo ikke være et mindre selskab, end dengang vi var ejet Mærsk Olie. Og så er der nogen, der kan regne sig frem til, at så må vi have en ambition om, i hvert fald at skulle omsætte for 50 milliarder dollar. Og det kunne godt være, det var meget, meget fornuftigt gæt. Men det vil sige, på kapitalmarkedsdagen, der vil der komme nogle mere sådan, lad os kalde det, forpligtende tal på, hvor den omsætning skal hen. Ja, det vil jeg tro. Det vil jeg tro. Ja, okay. Det tager jeg som ja. Hvornår er den i øvrigt? Den er ikke med det. Du har ikke sat en dato på den, hva'? Nej, men jeg har jo lært fra den lidt uheldige kapitalmarkedsdag, vi havde i år, at det gælder om at have noget at fortælle, så jeg venter mig til at have noget at fortælle. Okay. Søren, tiden løber. Der er noget, jeg er lidt nysgerrig efter, og det er noget, som jeg tit spørger topchefer om. Det der med, at man skal være meget tydelig, hvis man skal ligesom kunne redegøre for sin strategi. Altså, så er der nogle ting, man skal være ret skarp på. Man skal kunne fortælle meget tydeligt, hvad er virksomhedens formål, altså det, man kalder why. Hvad er virksomhedens konkurrencefordele? Hvad er deres kernekompetencer? Og hvad er egentlig kerneforretningen? Og det, jeg må indrømme tit, når jeg spørger dine kollegaer, så bliver jeg lidt overrasket over, at de har svært ved at svare på det. Så jeg er selvfølgelig nødt til at udfordre dig lidt. Kan du svare sådan skarpt på de der ting? Jamen, jeg tror, jeg håber, at jeg gjorde det allerede under min præsentation. Altså, vores opgave er at facilitere global handel. Ja. Vores opgave er at gøre det muligt for vores kunder at sælge deres produkter hele verden. Der, hvor de nu kan sælge dem. På de markeder, der er relevante. Vores opgave er at gøre for alle de af vores kunder, der er importører, at de kan købe ind i hele verden. Dem, der producerer, kan producere i den ene ende af verden og designe i den anden ende af verden. Det er det, vi gør i vores virksomhed. Og hvad er dine kernekompetencer? Altså selskabet? Ja. Ja, altså det er kundeoplevelsen, altså kundeservice, og så er det vores lave omkostninger. Og konkurrencefordelen? Det er vist det samme, tror jeg. Ja, du har engang fortalt mig, at selv i stordrift, altså selv i commoditized business som jeres, der kan man faktisk godt også lave kundenærhed, kundefokus. Ja. Er det stadig ambitionen? Ja, det er helt klart. Okay. Helt klart. Og lige nøjagtigt her, tror jeg faktisk, at de digitale værktøjer, de er en kæmpestor hjælp for os. Ja. Jeg skal lige spørge dig omkring det der med den digitale verden. Du var lidt inde på det også, at vi har jo fået en alder, hvor man er ikke sådan født digital. Og så ansætter du selvfølgelig nogen, som er dygtige til det, det er klart. Men føler du som topleder, at du egentlig forstår den digitale verden, og bare sådan, at du kan ansætte de rigtige mennesker? Altså, ja, jeg tror, vi har jo alle et behov for at lære, og det jeg gør, det er, at jeg bruger meget tid ude i marken, og både til at tale med kunder, men også tale med vores egne medarbejdere. Altså, her i år, godt eksempel, for 3 måneder siden, der var jeg i England, vi har vores hovedkontor i Liverpool. Vi havde lige indført sådan noget chatbot, halløjsa. Online chat på hjemmesiden, og det vil jeg gerne have demonstreret, hvordan det fungerede. Så jeg satte mig ned i vores callcenter, og så sad jeg der og så sådan en pige der, vores kundeservice repræsentant, chatte. Og så spørger jeg hende, hvorfor ringer den der kunde ikke bare til dig? Og så svarede hun, jeg forstod slet ikke svaret. Men jeg giver ikke sådan op, så spørger jeg igen, og så kigger hun på mig. Og så tænker jeg, okay, jeg må hellere forklare ham, den gamle mand, hvad det drejer sig om det her. Så siger hun, har du børn? Det spørger hun om. Ja, hun spørger, har du børn? Ja. Ja, det har jeg så godt nok. Nå, skriver de til dig, eller ringer de til dig? Ja, de skriver til mig. Nå, hvorfor tror du, de gør det? Jamen, det har jeg også undret mig over. Så siger han, nu skal du høre, hvis de ringer til dig, here's what's gonna happen. Inden de stiller deres spørgsmål, de har et spørgsmål til dig,
Så skulle de svare på, hvad har du lavet i skolen i dag? Er du hjemme til aftensmad? Skal du til sport? Bla bla. 5 spørgsmål. Inden de kommer til at svare på dit, eller inden du, måske, de måske får et svar på dit spørgsmål. Det er meget nemmere at sende tekst, du får et svar inden for 5 minutter, og du skal ikke forholde dig til din far. Det er det samme med vores kunder. Hvis de ringer til mig, så skal de først push 1 for this, push 2 for that, push 3 for that. Så skal de høre på noget musik, så kommer de måske til at tale med en eller anden. Og så kan de jo ikke bare sige, hvor er min container? Så er de nødt til at sige, det er også godt vejr i dag, og forholde sig til en person. Det er derfor, at online chat giver mening. Og så nogle små insights der, dem kan jeg godt lide at gå og samle op, fordi ellers så finder jeg aldrig ud af, hvordan det der hænger sammen. Så du må ud og spørge dine kunder, hvorfor en digital løsning er bedre. Men der vil jeg bare sige, Søren. Dine børn, de ringer til dig. Nej. Jeg kan sagtens genkende det, det er klart. Men det er bare, du ved, nu skal jeg ikke spille tiden her. Men det er forleden dag, så skulle jeg i dialog med en stor finansiel virksomhed herhjemme. For jeg havde et problem. Og så går man ind på hjemmesiden, og bum, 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 og man over surfer rundt og så videre. Og med det problem, man har, det kan man så ikke finde på hjemmesiden. Mm. Nå, så er man nødt til at ringe til dem. Ja. Og det går bare ikke. Altså, så ringer man på et nummer, tast 1, hvis du tast 2, og så venter jeg på den der, hvis du vil tale med medarbejder, vent. Den kom ikke. Nå. Så står der, vil du have det hele gentaget, tast 7. så bare for at sige, der er stadigvæk en restgruppe, som har brug for en person. Der er nogle late adopters. Ja. Men bortset fra det, Søren, altså, jeg synes, det er et fint eksempel. Men den digitale, hvad skal vi sige, den digitale verden, der åbner sig, den stiller jo nogle helt fundamentale nye krav til at drive forretning. Ja. Altså noget med, at store virksomheder kan nu komme tættere på kunderne, end de kunne før. Små virksomheder kan nu via Amazon Web Service for eksempel få de store driftsfordele, store virksomheder. Altså hele de der grundlæggende ændringer, hvordan orienterer du dig i det? Altså. Nå, men altså, jeg har jo gjort nogle forskellige ting. For det første så har jeg jo, som jeg lige sagde før, trukket teknologifunktionen helt tæt på mig. Så jeg selv ligesom kan følge med i, hvad der... Er det fordi, det skal forankres i toppen? Det skal forankres i toppen. Altså, når man bruger så mange penge på IT, som vi gør, og når det er så stor en del af vores strategi, så skal det fangres helt på direktionsniveau. Jeg vil også for nye initiativer, hvis de skal have en chance, så skal de også... Jamen, det skal det. Altså, der er jo massevis af de her digitale initiativer, som møder modstand i vores egen organisation, ja. hvor vi skal overbevise vores egne folk om, at jamen, de vil sige, jamen, kunderne de kan godt lide den personlige kontakt. Og så er det svært at sige, nej, det kan de faktisk ikke. Hvis du kan gøre det hele online selv, og det er instant 24/7, og du kan gøre det på din iPad, så vil de egentlig helst ikke tale med dig. Og sådan er det jo, det ved vi jo med bankerne for eksempel, banken. Vi vil helst gøre det online. Der er ikke nogen, der har lyst til at ringe til SAS for eksempel. Altså, man vil helst gøre det online, når du skal. Sådan er det. Og bare få organisationen til at forstå det, det er ikke så nemt. Og folk tænker også i jobsikkerhed og så videre. Godt, jeg har stadig, men vi vil også rigtig gerne have spørgsmål. Ja, der er flere. Vi har ikke nogen mikrofon i dag, så hvis du stiller spørgsmål, så skal jeg lige gentage det af hensyn til vores venner i Silkeborg. Og lige se dit navn, undskyld. Jeg gentager, undskyld, Søren. I er kendt for at have en meget stærk virksomhedskultur i Mærsk. Hvad gør I i forhold til kulturen i den her transformation? Vi har faktisk et kulturændringsprogram. Fordi der er nogle, for det første, fordi at vi reelt set ikke kun havde én kultur i Mærsk. Fordi selskabet havde 8 divisioner, så havde vi faktisk 8 versioner af en kultur. Så nu er det One Company, One Culture, det hedder det program faktisk. Og så har vi arbejdet ret målrettet med at få diskuteret vores kultur igennem og forstå, hvad er det for nogle elementer, vi gerne vil fortsætte med at bygge på, og hvad er det for nogle elementer, vi er nødt til at nytænke. Og der er 3 ting i vores kultur, som vi gerne vil nytænke, eller hvor vi gerne vil lægge mere tryk på. Det er kundeforståelsen. Det er vores evne til at arbejde, for at bruge et engelsk ord, agile og være adaptive. Det er nogle ting, hvor vi har haft sådan en nulfejlskultur. Og den arbejder slet ikke sammen med den måde, man udvikler digitale produkter på i dag. Der laver man noget, så prøver man at se, at det virker. Hvis det virker, så arbejder man videre på det. Hvis ikke det gør, så starter man forfra eller laver noget andet. Og den der, det har ikke passet særlig godt ind i vores kultur, hvor vi gerne vil være sikre på, at når vi serverer løsningen, så virker den 100%, og den dækker det hele. Så det tager simpelthen for lang tid. Så vi har helt klart arbejdet med vores kultur og gør det stadig.
I må have en alvorlig udfordring, Søren, med det her med, at I har den der værdi rettidig omhu, som vi alle sammen kender, og som i hvert fald en periode jo gjorde, at alt skulle ligesom være perfekt, før man kunne. Og som du selv lige, altså det, den digitale verden er helt anderledes. Hvordan håndterer I egentlig, hvordan holder I fast i værdien rettidig omhu i en verden, hvor det hele gerne må være ufærdigt, bare inden det kommer på markedet i en fart? Jo, men altså, vi havde jo aldrig den tanke med rettidig omhu, at det skulle være en nulfejlskultur, men det blev det. Mm. Den var jo defineret som taking care of today, preparing for tomorrow. Altså både at drive forretning i dag, men også ændre forretningen for i morgen. Men vi lagde for meget vægt på den første del af det. Så den måde, vi håndterer det på, det er jo at hyre mange flere folk, der arbejder agile, og acceptere mange flere projekter, køre på den, eller ligesom, ja, ikke bare acceptere, faktisk insistere på, at mange flere projekter kører på den måde fremover. Yes. Ja, Lars Wismann. Lars Wismann, mit spørgsmål er, at det kører på den store beskæftigelsesdestination Folkerepublikken Kina, som er et land, der stræber efter global og økonomisk dominans. Og her har rederier, der er sikret af den kinesiske statskasse. Hvordan kan I nogensinde vinde en konkurrence imod rederier, der har den kinesiske statskasse bag sig og kan køre med underskud for 10 efter år 10? Ja, spørgsmålet er om Kina, altså de rederier, der er i Kina, som jo ofte har staten i ryggen. Hvordan kan I overhovedet have en chance at konkurrere mod statskontrollerede rederier? Ja, men som udgangspunkt, så er det jo ikke attraktivt at have en konkurrent, som per definition ikke kan gå konkurs. Altså man kan jo frygte, at de tager en masse tåbelige beslutninger. Når det så er sagt, så i vores tilfælde, så er vores kinesiske konkurrent, det er Costco. Statsejet. Det er et selskab, som faktisk nu er et fusioneret selskab, der de kineserne plejede at have to konkurrenter i vores industri. Nu er det slået dem sammen til en, og det giver faktisk god mening. Vores oplevelse er også, at det jo ikke ligger i den kinesiske kultur at tage penge i 10 og 20 og 30 år. Det er mere en japansk ting. Altså det er ikke de direktører, de har i de statsejede selskaber, de bliver altså ikke målt på, hvor mange penge de kan tjene. De bliver målt på, hvor mange penge de kan tabe. De bliver målt på, hvor mange penge de kan tjene. Og når vi oplever den måde, som Costco agerer på i dag, så det er ikke sådan, at jeg synes, at det er meget mærkeligt, det de gør. De er ekspansive, de vil vokse, det vil vi også, men den måde, de gør det på, giver faktisk god mening. Altså, de vokser jo primært gennem akquisitioner, så det er jo det er med til at konsolidere industrien, og det er positivt. I det hele taget vil jeg sige for containerindustrien, at et af de problemer, vi har haft historisk, det er blevet meget mindre altså med statspenge. Altså Singapore har solgt ud af deres majoritetsinvestering i APL. De arabiske lande har solgt ud af United Arab Shipping Company, eller fusioneret det ind i Hapag-Lloyd og så videre. Så vi har langt færre statsaktører nu, end vi havde for 5 og 10 år siden. Så ja, Costco er en stærk konkurrent. De er nummer 4 i verden i dag, men de er meget mindre, end vi er. De gør ikke ting, som er fuldstændig tosset, som jeg ser det. Så jeg tager det op fra og ned. Yes. Så er der noget, jeg godt kunne tænke mig at spørge om, det er, vi taler jo i Danmark meget om det her med behovet for faglært kvalificeret arbejdskraft, at det er et problem. Men det er jo næsten for ingenting at regne, hvis man ser internationalt. Når jeg sådan prøver at holde lidt øje med, hvad man diskuterer blandt dine internationale kollegaer, så er det meget det her med talent. Altså, hvor vigtigt talent er. Og mens der er sådan set meget kapital derude, så er der knaphed på talent. Ikke mindst digitalt talent. Er det også for dig at se i virkeligheden en af de allerstørste udfordringer nu? Det er talent, altså at få de rigtige og motivere dem og holde fast i dem og udvikle dem. Altså, der er jo ingen tvivl om, at også for vores virksomhed, så er talent faktisk det allervigtigste aktiv. Altså, der er jo intet af det, vi bruger i dag. Hverken de skibe, vi har, de container, vi har, det kapital, vi har, eller for den sags skyld, det IT, vi har, som er rigtig proprietary til os. Altså, hvis du har penge nok, så kan du købe alle de der ting. Det, der betyder noget, det er, om du har dygtige mennesker til at drive virksomheden. Og derfor er det helt klart en af mine opgaver at sikre, at vi har det rigtige talent i virksomheden. Og her taler vi hele vejen fra
fra de kommer ind i virksomheden til direktionsniveau. Så det er en kæmpestor dagsorden for os. Vi har den fordel, vi har den store fordel i forhold til mange, hvad skal man sige, danske virksomheder, at vi jo opererer globalt. Så hvis ikke vi kan skaffe et talent eller en capability her, så kan vi skaffe den i Indien eller Kina eller i USA eller et eller andet sted. Så vi planlægger efter det. Men til gengæld er I måske også i tilsvarende hårde konkurrence så om talenterne? Jo, men altså, der må jeg bare, altså, som jeg oplever det i hvert fald, så har vi et brand, der er stærkt nok til, at vi kan tiltrække de folk, vi gerne vil tiltrække et eller andet sted i verden. Jeg talte for nogle måneder siden med Dominic Barton, som har været chef i McKinsey, og han har skrevet en bog for nylig om de her ting, og han siger, når han taler med CEOs på dit niveau, især altså folk, som er ved at slutte, altså CEOs, og de kigger tilbage på deres karriere, og taler med dem, hvad vil du gjort anderledes, spørger han dem så. Og han siger, at det, som de især taler om, de ville have gjort anderledes, hvis de kunne, det var, at han siger, at de ville have brugt mere tid på medarbejdere, på talent og den slags ting. Og det for ham er det et udtryk for, at man i de seneste 30 år herhjemme måske, eller i verden, har været så meget shareholder value orienteret, meget sådan finansielt orienteret, at så måske i fremtiden vil man blive mere sådan people også, altså det andet er stadig vigtigt, men også altså det der med talent og medarbejderpleje, også at medarbejderne måske et nyt syn på, at det er ikke bare et almindeligt karriereforløb, hvor det gælder om at blive chef, men i virkeligheden, at nogle nøglemedarbejdere dem, der skaber mest værdi, og de skal blive ved med at være, ikke ledere, men de skal bare tilgodeses og have anerkendelse. Mm. Er det et mønster, du kan genkende, at det går den vej? Ja, jeg tror, alle virksomheder har den udfordring, at de er nødt til at, igennem de senere år for eksempel, har måttet lave om på lønsystemerne, som jo historisk har været meget hierarkibaseret. Så hvis du er på det her niveau, så får du så meget løn, og så går pyramiden opad. Og vi har i dag massevis af specialister, om du vil, som får løn, som om de var vice president. Men det er de altså ikke, fordi det, vi kalder individual contributor. Men det er bare fordi, lige nuagtigt den type af egenskab, den koster så meget i det globale marked. Og det, hvis ikke du vil betale det, så har du ikke den capability. Så derfor er man nødt til at indrette sine lønsystemer efter sådan nogle ting også. Og så du har en transparens, der gør, at du ved, hvorhen i virksomheden sidder de nøglemedarbejdere, som skaber mest værdi. Jeg tror, vi alle sammen gerne vil have den transparens. Vi har som del af vores talentproces, vi har jo talentreviews 2 gange om året på direktionsniveau, så kaskader det hele vejen ned, jamen så diskuterer vi jo, hvem er mest vigtig. Vi har sådan en øvelse med, hvis huset brænder, hvem skal så med ud først? Vi kalder det noget andet. Og det er jo for at få frem det der med, hvem er det, der er virkelig vigtig for os? Og det er ikke altid cheferne. Jeg tror, det som jeg har oplevet gennem mine nu snart mange år i forretning, så har vi jo gået gennem nogle cykler, hvor at for 10 og 15 og 20 år siden, så var det der med at være generalist et stort plus. I dag er vi nok meget i retning af, at det er vigtigt at have en dyb faglig kompetence, og så kan du blive generalist. Altså det starter med et eller andet, du er god til, mere end det starter med en bred og generalistuddannelse. Super, Søren. Vi har lovet at slutte klokken 9.30. Det løfter holder vi altid, så jeg er nødt til at stoppe her. Tusind tak, fordi du var med i dag. Tak til jer. Og tak. Tak.